Hej, og velkommen til Michaela Jacksons profil. Så må jeg nu sige, at jeg kommer ud på næsen. Klamt. Og nu vil jeg vise jer nogle flere høns. Jeg ser, der står to der. Den tredje er flygtet. Jeg ved, hvor det var, det vil jeg bare sige, hvor det var. Men jeg tror aldrig, de kommer tilbage. Høns. I må tro, jeg er dum. Jeg ved ikke, hvor jeres tredje person er. Nå, jeg vil gerne have med. Haha. Høns. Haha. Nå, men videre til videoen. Man vil bare spørge far på et spørg mig. Det var min mor, der sidder der. Jeg går indenfor, mor. Jeg er indenfor. Hun skal bare lige vide, at jeg går indenfor. Det skal hun bare lige vide, ikke? Jeg vil bare ind til hun bliver indenfor. Det er fordi, min sko er der våde. Min sko er drivvåde. Min sko er bare våde. Nej. Ja, hun er nogle gange lidt dum. Vi kommer ikke til at se min mor i al evighed. Se mig. Jeg bare sige hej. Jeg tror, jeg skal. Nu er min strømbukser på. Hej.